Vi prøver at komme lidt ned i tempo og gå videre til det næste punkt, og det er nemlig, at vi skal have fat i en hovedperson, der har lavet en doktorgrad. Det er jo sådan, at vi er meget stolte over de mange PhD'er, vi sender ud fra universitetet, fakultetet her, og det betragter vi som et rigtig, rigtig godt svendestykke, men det rigtig, rigtig mesterstykke, det er altså, når man dedikeret går ind og laver en disputat. Det er jeg nødt til at sige. Det er beviset på, at man har gennemført et meget avanceret forskningsprojekt på et meget, meget højt niveau. Den doktor, vi har kun en i år, han modtager nu lidt det officielle bevis på at have gennemført en stor opgave, og vi vil meget gerne sige stor tillykke med den her velfortjente doktorgrad. Personen, jeg skal give hånden lige om lidt, han hedder Jesper, han sidder hernede, og nu vil jeg ikke drille dig, og jeg ved også godt, din titel på din disputat, den har ikke skulle i nogen medier, men jeg siger, den har den meget mundrette titel. Learning from Messengers. Innate Sensing of Viruses and Cytokine Regulation of Immunology. Clues for Treatment and Vaccines. Jeg tror ikke, den var gået i Peters udsendelse, for at sige det lige ud. Men skal vi ikke alligevel give Jesper en stor hånd, og så kommer jeg ned og giver ham doktorbrevet. Tillykke, Jesper. Akademisk titel og alt det der, så yes. Op og stå. De nye læger, ja, Peter Poul. Nu skal I aflægge lægeløftet. Er I klar til det? Det er noget gammelt stof, som jeg har sagt tidligere, men jeg vil læse lægeløftet op, og så skal I komme op og give mig hånden og skrive under, og så er I officielle læger derefter. Og der er jo hele fire pinde af ting, man skal kunne. Jeg prøver sådan at tage det ned til nydansk, men jeg er nødt til at læse teksten op, for det skal man. Så nu starter vi. Efter at have aflagt offentlig prøve på mine i de medicinsk-kirurgiske fags erhvervet kundskaber, aflægger jeg herved det løfte til vis opfyldelse, jeg end ydermere ved håndsrækning har forpligtet mig, at jeg ved mine forretninger som praktiserende læge stedse skal lade det være mig magtpålæggende at, og så kommer de fire punkter, efter bedste skønnede at anvende mine kundskaber med flid og omhu til samfundets og mine medmenneskers gavn, at jeg stedse vil bære lige samvittighedsfuld omsorg for den fattige som for den rige uden persons anseelse, at jeg ikke ubeføjet vil åbenbare, hvad jeg i min egenskab som læge har erfaret, og slutteligt, at jeg vil søge mine kundskaber fremdeles udvidet og i øvrigt gøre mig bekendt med og nøje efterleve de mig og mit fag vedkommende anordninger og bestemmelser. Vi har været ude for, at nogen bliver stående i den lange, lange periode, hvor vi skriver under, og nogen er lige ved at besvime, så I må godt sætte jer ned, og så bliver I kaldt op lige om lidt til underskrift. Så ikke noget med at klappe endnu. Ikke det fjernste. Jo, der kommer. Skal vi kaste os over det? Og det fungerer på den måde, at der bliver læst et navn op, og så kommer I op til mig, skriver under, og giver hånd og skriver under, og så sætter jeg ned igen. Okay. Og I må meget gerne komme op rækkevis, så I får rejst her, fordi så glider det sådan lidt, så I skal til at komme helt ned bagfra, når jeg siger jeres navn. Ida Ehlers Albertsen. Camilla Kjær Amlung. Anne Buhl Bersang. Linnea Sandfeldt Blikert Hansen.
Lærke Valsø Brun. Sanne Pedersen Brun. Helle Folke Bungum. Louise Bak Kallesen. Og anden række må gerne rejse sig og komme frem. Rasmus Drejer Christensen. Jean-Christophe Philippe Golsche Debost. Dejligt navn. Mirella Djeko. Jakob Damgaard Eriksen. Maren Reitan Ferjani. Freja Ive Fontaine. Anne Nylander Frank. Anne-Sophie Frederiksen. Andreas Wolf Friis. Næsten. Ankaran Ganashalingam. Nu er jeg vant til det efterhånden. Tillykke. Solprit Birla Brunbæk. Anjon Krog Grøndal Hansen. Jennifer Rosenkær Hansen. Lea Christine Hansen. Louis Andreas Bøgh Harder. Lin Ingrid Rømna Helset. Johan Fridolf Hermansen. Louise Hilmassen. Sofie Marie Lundqvist Hudi. Katrine Bakhoffmann. Jens Håndvagn Holm. Nu har jeg øvelsen. Niels Højvang Holm. Peter Clement Risbjerg Holm.
Anne-Sophie Jonsen Høj. Jesper Falkesgaard Højne. Karian Højgaard. Lindberger Håkonsen. Henrik Aalbæk Jacobsen. Anna Jacobsen. Det er Kejlberg Jensen. Mia Kamp Jensen. Thomas Bus Jensen. Niklas Riese Jespersen. Anders Jørgensen. Inger Nordløk Jørgensen. Johan Park Jørgensen. Mette Marie Bol Jørgensen. Marie Bisgaard Knudsen. Signe Kristine Kratholm. Veronica Kirkegaard Christensen. Asger Dagbjerg Krog. Janetha Kunalingam. Line Kølner Augustsson. Louise Forborg Larsen. Per Inge Gunnar Lilja. Bortilde Lumholtz. Jakob Mi. Christina Mikkelsen. Cindy Kirstine Hovgaard Krog Mogensen. Jens Mohana Kuma. Sorry. Emil Moser.
Mohammed Nasiri. Nina Simone de Lorraine Nielsen. Stine Just Nielsen. Heidi Ede Nordsen. Anne Bak Nyhus. Magnus Petur Bjarnason Obina. Jonas Frank Olsen. Mette Abildgaard Pedersen. Helene Kirkegaard Petersen. Mikkel Petersen. Marie-Louise Sønderskov Plet. Christina Gjerlev Poulsen. Mette J. Ries Vestergaard. Marianne Skov Andersen. Maria Eleonora Siven. Kirsten Skipper Mortensen. Marlene Skovgaard. Sayisa Sofia Skrithalan. Mads Rask Stenhøj. Morten Bue Svendsen. Kasper Seby. Indvise i dagens anledning her. Elinor Elise Kjærsgaard Sønderby. Finn Sørensen. Kasper Reinholdt Sørensen. Jakob Thomsen. Michael Buch Tøstesen. Stine Krog Venø. Og vi slutter med Line Kalidan Vipholm.
rejser sig op og giver dem en ordentlig applaus.